lave noget i fritiden og være sammen med mine venner. At være sammen med min familie og venner. Det, der gør min dag god, er at vide, at jeg skal til fodboldtræning i dag. Mine venner og mine fritidsinteresser. At ride. At være sammen med mine venner. Min dag bliver god af at være sammen med venner og familie. Min også. Altså venner, og man bliver glad, hvis det er godt vejr. Og at være sammen med mine venner og have noget at lave. Fordi så har man noget at bruge tiden på, så går tiden hurtigere. Noget af det, der gør min dag god, det er, hvis jeg går ned i byen sammen med mine venner. Og så bare ned på café eller shopper. Det er det hyggeligt at være med sine venner i Holbæk. Så der er også nogle ting, man kan lave. Det er frisk luft, man kan være ude. Det er ikke ligefrem varmt, vel, men mad, det gør mig også glad. Man er sammen med venner med. Ja, præcis. Venner og fodbold. Ja. Fordi der er mange. Og det er socialt. Det er socialt, og det er hyggeligt. Ja. Mine venner og veninder og min kæreste. Hvis man er nedtrykt, eller hvis man ikke lige har det særlig godt, så er det der altid for en. Det er nok det, der gør min dag allermest god. Det er at være sammen med venner, være til sport, også være hjemme med min familie og sådan. At være sammen med vennerne og være sammen med mine veninder og mine venner og min familie. Og få en god karakter, få en god start på dagen, altså få sovet en god mængde timer. Og i stedet for at gå i seng kl. 2 og sove 4 timer. Min dag den bliver rigtig god, hvis jeg har været sammen med nogle venner og veninder. Familien har været ude og shoppe. Min dag bliver en god dag, hvis jeg er sammen med vennerne, eller jeg har lavet noget, som jeg godt kan lide at lave. Så for eksempel at spille musik, eller så har jeg været op til køreprøven, der er jeg bestået. Glad, fordi jeg får set mine venner og får snakket med dem. Og så tager jeg så til musik bagefter, det kan jeg jo gøre. Ja, der får jeg også snakket med nogle af mine andre venner der, og får spillet lidt musik, og så har vi noget at være sammen om, et fællesskab der.